konfirmation, Mathias. Håber, du har det godt. Hej. Hej Mathias. Håber du får en god konfirmation med dejlige gaver og med gode kager. God konfirmation. Hej Mathias. Jeg vil bare sige stort tillykke med konfirmationen herfra. Lyder det gode vejr. Ha' en god dag. Hej Mathias. Jamen stort tillykke her fra Paris. Så sidst vi var her sammen, der var du jo en lille baby. Og nu er du blevet lidt større. Og det er jo rigtig dejligt for dig. Og kæmpe tillykke på dagen. Vi glæder os til at fejre den sammen med dig. Og mange hilsner herfra. Rigtig stort tillykke. Hej Mathias, tillykke med konfirmationen. Jeg har taget det her billede med herned, fordi det er dig her på det her billede. Det er sådan et gammelt papirbillede, og det er taget lige inde på den her restaurant, hvor vi sidder nu i Paris. Og det er fordi, at det her det er et helt specielt sted, fordi da jeg var her med din mor og far sidst, så var det, at de spurgte mig herinde på den restaurant, om jeg ville være din gudmor. Og jeg blev så glad og rørt og fik tårer i øjnene og var rigtig glad. Så derfor er det her sted rigtig specielt, og det er dejligt at være her. Så derfor vil jeg sende en hilsen her fra Jakobol til dig, Mathias. Tillykke med dagen og god konfirmation. Hej. God konfirmation, Mathias. Hej. Værsgo. Open, come